Hej alle sammen og velkommen til denne video. Jeg har været i gang med at lave noget chokolademus sammen med min mor. Og prøv lige at se, hvad det er til. Det bliver til det der. Der. Og jeg viser jer, hvad det er. Jeg skal lige åbne køleskabet og sætte det ind. Starter med den her. Sætter vi derind. Og den her, den sætter vi derind. Og den her, den sætter vi derind. Så nu står der sådan 3 der. Nu er der stadig en hel masse tilbage. Og hvis det kun er mig og til min mor det her, så er det fordi, at jeg har jo også min lillebror Oliver. Og så har jeg en lille søster. Og så har jeg en mor og en far. Se, nu står der en hel masse, nu mangler vi kun 2. 1. Nej, nu har jeg brugt alt for meget lang tid. Så, nu har jeg fået sat det hele ind, så mens vi venter på, at chokolademusen er klar til, at vi kan spise den, så vil jeg lige sætte mig ind og se noget fjernsyn. Men vi ses bare, når de er færdige og har været på køl. Så er chokolademusen klar. Jeg tog lige en lille bid for at smage, hvordan det smagte, men nu synes jeg bare lige, vi skal tage en bid til. Jeg tror, jeg vil give den 9 ud af 10 stjerner. Og det ser sådan ud. Men det var alt, hvad jeg havde været af. Så har vi fået spist det hele. Så måske lidt. Men det var så det, jeg havde tænkt mig at lave for i dag. Så hej hej.